Tuborg, den magiske pilsner. Tuborg, da jeg var lille, drak jeg af dig. Vi drak hele dagen lang, vi delte du og jeg. Du kan lide at gøre mig fuld, du er min. Morning, 200 pilser er blevet fuld. Mødte en mand, han hed Søren. Han arbejdede på et plejehjem og hjalp gerne ind ad døren. Hun kunne lide at ryge. Jeg skal nok ryge til